Hej blokken! Hej! Det var så vildt i aften. Hvorfor taget den? Vi vil lave vores yndlingsdrink. Yay! Optimale ultimative partydrink. Vi har et glas her. Skal vi lige se, om vi kan få det hele med. Og vi starter... Hvad starter vi med, Anne? Vi starter ud med koncentraten. Vi har købt sådan en her. Fun Sport. Så kommer vi lidt citron i. Så kommer noget af alkoholen. Det er Carlsberg nummer 47. Ordentligt stærk øl. Lidt stærkere i. Smirnoff vodka. Lidt opmærksom endnu. Mathilde Classic Cacao skummet mælk. Og så tager vi, for lige at kompensere lidt med den der Mathilde, så tager vi noget tise, kernemælk, og det er meget vigtigt, det tise, for det skal være økologisk. Prikken og id, så topper vi den. Man kan godt bruge piskefløde, og så pister til flødeskum, men det her det er meget bedre. Det er creme fraiche dressing fra Ekstra. Så vil Anne lige tage en tår af den. Og Stine vil gøre det samme bagefter, for hun elsker den sådan. Det smager godt. Ej, hvor lækkert. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Nej, jeg vil ikke drikke kasse op. Jeg kan ikke. Okay, Stine har ikke lyst til at drikke den, så vi sætter den videre til Stines hund. Hun elsker det. Få den væk. Og den lugter. Ja, den gør. Hold da kæft. Skål. Nå, det bliver givet til dig. Skål! Vores ægte yndlingsdrink, der er simpelthen... Og den koster altså kun 40 kroner i Superbrugsen. Den er sat ned nu. Det er shit med god. 40 kroner. Det er altså lige... Det er noget, der styrer. Vi ses! Hej.